Oh shit. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er det en lidt anderledes video, for i det der skal vi reagere på Skrillex and Duplo present Jack U med umlaut. Det skal nok ikke blive sjovt. Det her det er Don't do drugs, just take some Jack U. Jeg ved det ikke. Sådan noget. Så let's go. Shoot up a little bit of Jack U in your butt. Right now. There's 2 million jillion hundred watts. Oh, this is nice. Det var Don't do drugs, just take some Jack U med umlaut. Yes. Det var sygt nøjeren. Jeg fik fucking meget nøje på. Jeg kunne høre den måde, han havde sådan slået, sådan gjort dem lidt langsommere, nogle sådan voice notes på en telefon. Det var ret fedt. Det var ret dope. Bliv ved med det. Dope counter. Nej, det gør vi ikke, for det kan jeg ikke overskue gøre. Det var fedt, det var dope. Ja, fed intro. Der skete ikke så meget. Undtagelsen, der var noget sygt fed ear candy til sidst. Og jeg var bare sådan, nice. Så ja, næste sang. Beats Knocking Feet, Flyboy, Kendo. Absolute fucking cinema. Fuck, det var fedt. Vi er lige nødt til at lige høre det drop igen. Please lad det her være peak. Hvad er det? Fuck, det var sindssygt. De der. Absolut cinema. Der er ikke nogen, der kan lave mig til sådan en ting. Det var fucking fedt. Shit, jeg ved ikke engang, hvordan min musik anmelder. Det er bare mig, der hører musik, og er sådan, fuck, hvor fedt. Det kan jeg godt lide. Nå. Næste sang er Take You There, feat. Kiesa. Kies, yes. You show me there's something more to us than the same old thing. No usual affair. I will never dream of you. You got more love to give, baby. Oh, baby. Sindssygt drop, by the way. Sindssygt drop. Holy shit. Hvad det er airhorns, der var der lige. Okay, det var fedt første gang, det der drop. Det er lidt rigtigt bare bliver ved. Det samme drop hver gang. Man får ikke lige sådan, der skete noget nyt. Okay, det var Take You There, feat. Kiesa. Den var fed, altså selvfølgelig den var fed, fordi de er virkelig dygtige. Okay, det er stadig fedt, men altså tredje var bare sådan lidt, come on, altså. Så kom der lige en switch up her til sidst, men sådan, ellers så var det bare sådan, come on. Feebreeze, feat 2 Chainz på Skrillex and Diplo present Jack U. I'm the shit, yeah, I'm the shit, yeah, I'm the shit, yeah, I'm the shit. I should have a breeze on me. Yeah, I'm the shit, I should have a breeze on me. A-cup, put some D's on it. Yeah, I'm the shit, I should have a breeze on me. Take a back street and I put some P's on the shit. Yeah, I'm the shit, I should have a breeze on me.
on me. Er det her low-key sådan, ja tak? Prøv lige. Ja, ude på den der kan man, ja, tak, for den der kan man, Yeah, I'm the shit. I should have a breeze on me. How do we get in this car? Yeah. Why I can't turn by? There's here at least. You got one Jamaican. What the fuck? Sindssygt. Altså, Febreze var crazy, den lag. De der drops var fucking nøjeren. De der jadak nogen, det var fucking dope. Fuck yeah. Og det der til sidst, hvad fanden foregik der? Like, hvad fuck var det her? Hvad fuck var det? Fuck, det masserede min hjerne. Damn, son. Let's find this. Okay, næste sang. To You feat. Aluna George. Believe me, I could live without you, but I really don't want to. But being left is hard, oh yes, it's true. How can I get back to Damn, så. Jeg er nødt til at tage mit bluse af for det. This shit crazy. God damn. De der airhorns er fucking legendariske. Holy peak. Fuck det drop, der var på et tidspunkt, hvad det jeg finder lige. Det her. What? Vi er nødt til at logge ind, gutter. We ain't gonna make it out of Aarhus. Hvordan kan det her være sådan findes? Og så Søndergaard, sådan nummer 1. Fucking banger, holy shit. Virkelig fedt. Dope. Det med det. Det er sådan min reaction til alt. Det er mega fedt. Næste sang. Jungle Bay feat. Bungie Garlin og MX Prime. Bungie Garlin, the Viking Zilla. Diplo. Hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now. Time to get off of the ground. What the fuck? Bro, hvor har det her musik været hele mit liv, bro? Hele mit liv, det handler om. Time to get off of the ground. Everybody now, let me see your hands up. Right now. Hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now. Hvad det er det, bro? Hvorfor er det altid de sådan edger ind til sidst? Det er virkelig ikke okay. Jeg henter en booster. Klokken den er 1:15. Men jeg er aldrig for sent til en booster. Fucking sindssyg sang. Holy shit. Jungle Bay. Det er helt crazy. Det var... Like... Alle jer underground rappers, ikke? Like, fuck jeres nonchalant shit, bro. Like... Have a party, bro. Okay, der kommer lige motivational speech nu. Er du klar? Okay. Bro. Hvad laver du? Gå rundt og tror, du er så sej, fordi du... er hvad? Stille? At du passer ind? At du gør alt i hele verden, for at andre ikke tænker, jo, prøv at kigge ham der. Du er ikke tough, bro. Du er ikke fucking tough, bro. Står der over i skyggen og sådan helt, hey, hvad så? Hey, fuck nej. Hvem er du?
Du skal ikke spille bedre end os andre. Fordi det er du ikke. Kig på mig, bro. God inspiration. Fordi jeg er bedre end alle andre. Det var det. Tak fordi. Næste sang. Mind Feed Kai. You love how you push me to the point of crazy. I'ma show you out, show you out, show you out. Hvad er det her for noget jerk, bro? What? What? I wanna hear you call. Hello. I'ma show you out, show you out, show you out. To love, get to love. Crazy, bro. Jeg siger, nu er jeg Anders igen. Fucking peak. Jeg kan godt lide det sådan, det switchede lidt op fra det der Minecraft intro dubstep, virkelig Skrillex-agtige. Så det her lidt mere poppet, lidt mere, når man kan høre sådan 2016, det var også derfra, ikke? Sådan deromkring. Jeg synes ikke, der mangler noget. Der kan godt være et sted, hvor det sådan gik fuldstændig amok. Det kunne være dope, men igen, så er det en sang, lige meget om det er der eller ikke. Næste sang. Holler Out. Feed, Snails og Tarantula. Det lød sygt meget som slide, det der, bro. Hvem er det, bro? This is a journey into sound. A journey which along the way will bring to you new... Then I did it. Hold nu kæft. Jeg havde sådan planlagt alt muligt, jeg vil sige, men jeg undrer sikkert over, hvorfor jeg ikke sådan stoppede med de sange, jeg snakkede. Shit, jeg sad low-key bare ned den her. Fuck, det var fedt. Holy fucking shit. Det var virkelig, virkelig nice. Det var bare lækker musik at høre. Nice. Jeg har ikke mere at sige, det var fedt. Fuck, det gør mig helt calm. Næste sang. Where Are You Now? Med Justin Bieber. Lad os høre den. I need you, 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 I need you the most. I gave you the key when I Kan vi ikke lige appreciate, hvor fucking dygtig Justin Bieber han er? Det kan jeg slet ikke overskue. Han er fucking vild. Det er vi nødt til. Det er den første rewind. Første playback på i videoen. Det bliver her. Holy fucking peak. I need you, I need you. I gave you faith, turned your doubt into hope, and can't deny it. Where are you now? Where are you now that I need you? So where are you now that I need you? Where are you now that I need you? I gave you attention when nobody else was paying.
gave you the shirt. Where are you now that I need you? Where are you now that I need you? And I need you the most. I need you the most. I need you the most. Det er jo en emotional rollercoaster. Det er jeg simpelthen nødt til. Jeg klipper det ud, men undtagen hvis jeg når man græder eller noget, så klipper jeg det. Jeg klipper det ud, men holy fucking shit. Yeah, that's for sure. That's for sure. Jeg er klar igen til næste sang. Næste sang er Take You The... Oh shit. Nå, var det det? Det var det. Så er resten bare remixes, ikke? Har vi ikke hørt den der til? Jo, den har vi, det var et remix. Okay. Det der, det var en emotional rollercoaster. Holy fuck. Jeg gider ikke engang at rate de andre. Jeg synes, Where Are You Now med Justin Bieber, det er den bedste. Straight up. Der er også en grund til, at den har så mange streams. Den er fandme vild. 10 ud af 10 booster. Det er sådan, nej, det er løgn. Jeg giver den 9 ud af 10, fordi jeg synes low-key sådan, det der med, hvis alle havde på niveau med Where Are You Now, så har det været sygt, men det kan man jo ikke. Det er jo fysisk muligt. Så tak fordi I gad at se med på endnu en Ung Spiller Nico reaction video. Når vi rammer 500 subscribers, så laver jeg en livestream her på YouTube, hvor der kommer til at være musik reactions, hvor I kan sende jeres musik ind. Der kommer til at være Song Wars, der kommer til at være Orks Battle, gør det hele, you name it. Laver sådan noget, alt muligt, bliver fucking sindssygt. Stønners, har ingenting på mig, bitch. Tak fordi I var med. Husk at like og subscribe, og ses vi bare i næste video. Where are you now when I need you? Hvis den her video den får 100 likes, så laver jeg en iCarly Music from and Inspired by the Hit TV Show reaction. Så ja, så like den her video.